Mit navn er Max, eller Maximums. Maximums, og nu skal vi ud og lave på nogle sådan en rigtig sjov ting, hvor vi skal finde sådan nogle frugter og sådan noget. Så nu skal vi bare se her. Det er et skovjordbær. Kan I se? Så kan man sådan spise det. Mmm, men det der var ikke så godt. Du har ikke fundet det. Kom. Nu skal vi have nogle flere jordbær. Dem her, de må være bedre. Smag et. Astrid, smag en. Smag de. Max, jeg gider altså ikke at filme mere. Jo, du skal. Dem. Det er ikke Max, det er Maximus. Og det bedste er, at jeg kan snakke med planter. Så nu begynder vi. Hørte du det? Du hørte det godt. Da! Ej, Max, det er så for mærkeligt. Da! Jeg kan snakke med planter. Jeg lover det. Da! Ej, Max. Hvad? Se her. Og hvis du skal kalde på en hjorte, så skal du sige sådan her. Da! Ej, Max, det bliver simpelthen for mærkeligt. Kan vi ikke bare stoppe? Hvad?